Okay, i dag skal vi spille den her level. Den er sygt sjov. Det er Batman Trap. Okay, min ven han har den her. Og please like og subscribe til den der med derude. Ja, ja. Dem der dansk. Like og subscribe. Og dem på The Pro. Ja, dem på engelsk. Like og subscribe. And og dansk. Please subscribe and like. I skal bare skrive en comment blandt om at I har liket, og så kommer vi til at følge det. Og så lave en ja. Og det lave på ja. Det var en joke. Det var en joke. Som sender op på ja, vi skal prøve på den her, guys. Og den her level, så er videoen over. Håber jeg kan lide. No. You are always welcome if you open next like But I'm new on the channel. Okay, I'm new on the channel. det var den video, og farvel.